47-årige Lolenka Mok fra Aarhus skal bokse hans kamp nummer 60 på hjemmebane i Aarhus. Kampen bliver et revancheopgør mod argentinske Matteo Verón om IBA's interkontinentale titel. Mok er fuld gang med at træne i hans klub Champs Camp i Aarhus. Stævnet foregår i Vibyhallen lørdag den 18. maj under titlen domination.dk. Kampen arrangeres af indehaveren af The Colosseum i Aarhus, Mohamed Terani, der har sagt ja til at lave stævnet sammen med Lolenka Moks promotor, MTK Global. Det er et boksestævne, hvor Lolenka Mok kæmper som hovedkamp. En VM-titel i boksning 12 omgange. Og så har vi undercardet, hvor vi har nogle boksere. Jeg bokser, og Shadia Weise bokser. Og så har vi Kim Poulsen også på programmet. Og så har vi to fra Uzbekistan. Den ene han er to gange verdensmester i amatør, og den anden er OL-vinder. Så det er et spændende program, vi har. Så det er et rigtig godt program for dem, der er bokseinteresseret. Ja. Og det er jo i Viby, ikke? Jo, Vibyhallen. Vibyhallen, ja. Og det er den 18. Hvad tid starter sådan en boksestævne? Døren åbner kl. 17, og stævnet starter kl. 18. Okay. Hvor kan man få billetter hen, hvis man gerne vil det? Du kan komme ned i Colosseum, ned i Banegårdsgade 36 i kælderen, eller gå på domination.dk. Jeg vil sige, det han har, that man kan ikke tage fra ham. Han elsker at træne. Og det vil sige, han har en krop som en 12-årig eller sådan noget. Uanset han er 47. Det er helt vildt. Så det er ikke det, man kan påpege. Og hvis gejsen i ham er til stede, jamen så hvorfor skal han ikke bare fortsætte? Når han selv, det er han selv. Det er ingen, der presser ham til det. Tværtimod.